Prøv lige at se nogle gode venner, jeg har fået. Især når der er madudsigt. Ja. Nej, se nu der. Alle de gode venner. Nej, de kan godt lide mig. Eller måske bare maden. Vi får lige en lille tur heroppe. Så. Så er der bare til selvbord. Og der er en, der bare lige hopper op i gryden. Vi må hellere hjælpe den lidt, og så sprede det lidt ud. Så. Så står de andre herovre, de er lidt ældre. Jeg tror, de er lidt misundelige over at få buffet, men de har haft rigeligt med mad hele dagen. Så der er ikke noget at komme efter, men måske det er det sociale. Så har vi lige fået klippet lidt græs på marken bagved. Så lige pludselig kom den mark til at se lidt større ud, da den blev åbnet op. Efter at den ikke har været klippet i 2-3 år, tror jeg. Og de lysebrune, det er nogen, der hedder Orpington. Dem har jeg kun for at fede dem lidt op, og så sælge dem, når de bliver klar til at lægge i. Jeg tror ikke, det kan betale sig med alt det foder, de æder. Så er der dem, der lyse, nogen der. Det er en bielefelter, ligesom de fleste af de andre, men den lyse der, det er en han. Og så er der sådan en der, som er en hund. Vi lige prøve at sætte kameraet ned i foderskålen, så ser vi stadigvæk kan spise. Så ser vi, om de kommer. Så er det godt, at man ikke har en dyr iPhone.
Foder det er en blanding af købe, grove piller og noget valset byg ude fra vores egen mark faktisk. Som naboerne de har været så søde og så og høst og valse. Så jeg kan bare hente det derovre. Ja, det var aftenfodringen. Så skal jeg hen og sikre mig, om der er vand nok. Ja, det skal fyldes lidt op. Det går lige. Og de var evigt sultne, sådan nogle. Jeg tror næsten, hvis man lå spanden stå, så... de skal nok ind og sove, men ellers så sådan en spandfuld, der er væk på en dag. Når der er 75, tror jeg. Kyllinger. Tak for det.